Jeg står og tænker, kan vide, om Lee Chong Wei har været her. Hvor gammel er Sebastian? Hvor gammel er Sebastian? 10-11 år? Kan vide, om Lee Chong Wei nede og spille Danish Open der for 11 år siden? Kan ikke se, der er vist et lille punkt af venstre hånd. Bevæger så godt, god teknik. Jeg ved sgu ikke, om han har været lidt på krigsstien. Så Finn begynder at se lidt træt ud i den der gamle Marie, synes jeg. Lad os få det udskiftning her. Næste to.